Åbn dine øjne. Det er okay, Ichigo. Hvad? Hvem er du? Hvor kender du mit navn fra? Jeg vil gerne have, at du bekæmper den mutantrotte derovre. Hvad? Mig? Undskyld mig, men du er faktisk tungere, end du ser ud til. Slip mig så! Og hvem er du? Du burde altså mere bekymre dig om ham der. Aoyama! Du er nødt til at kæmpe med bæstet. Lad mig give dig en hånd. Nu gjorde jeg det igen. Ichigo, heroppe. Jeg var ikke sikker på, at du havde brug for den, men det tror jeg, du har nu. Det er en styrkemedaljon. En medaljon? En styrkemedaljon. Bare stol på dig selv. Du har det kræver for at klare det. Jeg ved, det er svært at tro på lige nu, men du har et dyrs instinkter. Styrkemedaljon, aktiver. En rigtig Mew-metamorfose. Flot, Ichigo. Sød mutantrotte. Hvad er nu det? Okay. Vis, hvad du kan, Gnaver. Nu kommer skadedyrskontrollen. Jeg fatter altså ikke, jeg lige gjorde det der. Okay, så er det vist nu, jeg sender den der fyr afsted. Så er det godnat, mutant. Mew Mew stil, Mew Mew leg, Mew Mew bank, her til dig. Bare spis, min ven. Aoyama? Aoyama, er du okay? Ikke dårligt, Ichigo. Du fandt det der på et lille superheltekampvers. Aoyama, vågn op. Okay, jeg tror, jeg har fortjent en forklaring. Lad det så gå lidt hurtigt nu. Selvfølgelig har du fortjent at få en forklaring, Ichigo. Taitito. Og når tiden er rigtig, får du den. Og tænk ikke mere på din ven. Han skal nok klare det. Han er måske bare lidt rystet. Men dig derimod, dit liv bliver aldrig det samme igen. Du er helt speciel, Ichigo. Tak, men hvem er du? En fornøjelse at møde dig. Mit navn er Kaichiro Akasaka den 3. Og det her er min partner Ryu. Han kan være lidt sær til at begynde med. Min kære Ichigo, det er en ære at stå med dig her. Du er noget af en pige. Er jeg? Jeg mener... Kom så, lad os gå. Lad os gå hvorhen? Du har stadig ikke forklaret mig, hvad der foregår. Pludselig forvandler jeg mig til en kat og kæmper med store, grimme mutantmonstre. Og så det der Mew Mew noget. Bare rolig, Ichigo. Det finder du snart ud af.